Tom. Har du tid til at tælle mig et øjeblik? Du må altså ikke ryge her. Undskyld. Godmorgen, Cecilie. Godmorgen. Har du fået det søvn? Nej, ikke rigtigt. Sinde. Tak. Vil du have kaffe? Ja, tak. Nu kunne jeg godt holde en lang tale, Cecilie. Ja, det behøver du ikke. Bare fortæl mig, hvordan det er. Det er ikke godt. Joachim har brækket nakken og ryggen. Det meste af hans ryg er simpelthen knust. Jeg elsker dig. Altid. Var det ved at falde i søvn? Ej, jeg sad bare og kiggede på det gode vejr. Du skal huske at spise morgenmad. Det er det vigtigste måltid på dagen. Okay? Jeg spiser aldrig morgenmad. Nå, det er også rigtigt. Du er kok. Jeg starter jo selvfølgelig heller ikke dagen med at... Nej, det gør du vel ikke. Skal se. Jeg har boet lige derovre. Bagved Randersgade. Kan du læse det, eller hvad? Nej, det var dreng. Det var faktisk mit barndomshjem. Og så kravlede man over. Ja, før i tiden var der et hegn her, så kravlede man over der, så du gider ikke høre der. Jo. Niels? Jeg synes nok, det er dig. Hej, Robert. Hej. Hej, Sanne. Hej. Ja, det er Cecilie, og det er Robert og Sanne. Dag. Dag. Hej. Ja. Så det her, I går og driver den af? Nej. Cecilie er... Det er hende sådan i bilen med Marie og med Stine. Og Robert, han er sælger mig tasker. Nå ja, vi er ude og luft tvillingerne lidt. Ja, det er også godt lige at komme væk fra de hvide vægge en gang mellem livet og samle tankerne lidt. Hvad skete der der? Og det var Sanne og Robert. Robert er Maries bror. Han sælger mig tasker. Ja, det sagde du, men... Hvad skete der med dig? Jeg blev lidt forvirret. Jeg kunne ikke lige huske, hvorfor vi gik her, og så kom de. Altså. Det var noget skyld. Det vidste jeg ikke. Nej, det er fint. Det er okay. Ja, vi kan smutte hjem herovre. Lad os se. Hej. Hej. Hvad laver du? Ikke noget. Gå bare. Du skal lige høre, hvad jeg har tænkt på her, Cecilie. Det går simpelthen ikke, du ikke har nogen møbler. Og du må ikke sige nej, og der er ingen forpligtelser i det her, men jeg vil gerne have lov til at købe en sofa til dig. Må jeg godt købe en sofa til dig? Hold da op.
Det er så videre. Det er pressenleder, det her. Ja. Ser du godt? Ja. Der er en utrolig god rygstøtte i den her. Ja. Det er der. Det er en meget, meget dejlig sofa. Vi ser utrolig mange af dem. Det eneste, jeg lige tænker på med det samme, det er, at den er meget mørk i det. Vi har den ikke i en lysere udgave, som... Ikke lige den her. Vi har andre sofaer lyser, men det her er jo også en utrolig praktisk. Og den passer til det meste, og så er den jo lige til at farve om en fugtig klud. Og så hvis den så går i stykker, så kan man altså lige lappe den med sine bukser. Ja. Eller... Nej, ved du hvad? Vi skal have den her. Og Ja. så har jeg lige set noget herovre. Ja. Har I kun en af dem her? Nej, dem har vi har mange flere. af. Ja, der er flere. Så skal vi have 2 af dem. 2 af dem. Og ja, så skal vi se på en seng. Så må jeg bede om at komme længere frem i vognen. Ja. Vi se, hvis I går lige ud. Og så herhen ved trappen, hvis I drejer ned til venstre. Ja, Og så skarpt til venstre, så snart I er nede for enden, så er jeg hos jer i løbet af 2 sekunder. det skal du have. Skarpt. Til venstre. Den var brun. Går du heroppe? Ja. Så det er jo meget smart, det her. Hvis man nu er oppe af skinnet, så behøver du ikke at vende ryggen til en anden med. Hvor er du? Nå, jeg kan se, at I har fundet madrasserne. Ja. Det er også et par utroligt dejlige madrasser, det her. Elevationsmadrasser. Ja. Jeg sidder lige og undrer mig over, hvad det er, der er fordelen med den her stilling, jeg er på vej ind i nu. Ja, det er utroligt behageligt, hvis man kan lide at se fjernsyn om aftenen, eller hvis man sidder og læser. Ja. Det er der også mange, der bruger. Ja, nu kan jeg mærke det. Det er faktisk en rar stilling nu. Altså, kan man få dem her, uden at de bevæger sig på den her måde op og ned? Ja, det kan man selvfølgelig, men så er det jo bare en almindelig madrasse, ikke? Ja, det er klart. Men man kan ikke få dem altså samme type kvalitet, hvor de ikke... Jo, det kan du godt, men det er så, som jeg siger, så er det ikke en elevationsmadras. Nej. Er der en forskel på de 2, vi prøver af her? Ja, altså, udover at der selvfølgelig er et par tusind i prisen, så er det her altså også en utrolig god madras. Altså, man får meget, meget madras for pengene i den her. Gør man. Det er faktisk madrassernes Ferrari, som vi siger. Nå, det er den. Ja. Men så er der jo ingen tvivl, så skal vi have 2 af dem her, Ja. og 2 af de her rullemadrasser. Ja. Og, farvel. Og så, det var vist det. Ja, men så tror jeg da også lige, der er et par reoler tilbage, hvis der var nogle andre kunder, der skulle have lyst til at købe noget. Ja. Så kommer jeg lige ned igen her. Det er lidt sindssygt. Jeg skal nok betale det selv. Tiny canyon showing me how to find your door while the bell is counting out. Du skal ikke græde, vel? Nej. Det er heller ikke. Ja. Hej. Jeg er gået fra Joachim. Eller vi er gået fra hinanden. Så. Og hvad så nu? Det ved jeg ikke. Men det finder jeg ud af. Så. Må jeg ringe til dig? Ja, det må du. Vi ses. Ja, måske. Cecilie, Ja. du skal vide, at hvis jeg havde vidst, at alt det her ville ske, så ville jeg have gjort det alligevel.